Hvad virker på Seinfeld? Vil du prøve, Rune? Filmer du? Nej. Hvad laver du? Prøv. Shit. Ej, du har ikke engang åbnet den. Shit, noget. Jeg gør det sådan. Jeg hørte det. Du har lavet levende dyr derinde. Ja. Det er ikke godt. Du vil godt snakke. Og her er der en rotte. Så den. Så den. Du er en lille vi kan ikke se Vi den. gør vasken herinde, så må vi. Hej havregrødskvinde. Så skal vi ned og købe ind. Hej havregrødskvinde. Havregrødsvængen. Hej. Du har nyt af cykel eller noget. Du må godt låne min cykel. Ja, så kan du låne din nummer med. Jeg har en. Så kan du låne din. Må jeg låne en? Nej, jeg skal ikke cykle. Jo. Hvordan virker den her? Der er ikke så varmt. Så. Nej. Nå. Har I hjulpet hinanden? Ja, I har hjulpet. Godt. Vi skal bare ned og handle. Ja, vi mødes kl. 1 over i klassen. Det kan vi ikke. Nej, men det kan vi ikke nå så. 20 minutter. Den er ikke mere end lige lidt over. Vi skal også have fundet ud af, hvordan vi skal handle. Ja, hvad vi skal have. Det har vi ikke gjort nu. Og vi skal have ret dør for meget, vi skal have til. Down. Ja, men lad os se så 5 minutter over 1, og vi skal bare lige... Er det ikke nogen, der kan... Hej, jeg opskrifter. Ja, lidt, tror jeg. Så kan du lige skifte pose. Næsebor. Kan de ikke tørre det sidste, så de begynder at koncentrere, så det sidste er på plads af skål og sådan noget, Rune og Michael, så kan de andre koncentrere sig om det. For det sidste ryddet op, så det er helt slikket ligesom i går. Og så kan de begynde at sætte ting frem, dem der er i din gruppe der derinde. I er nødt til lige at mødes nu, så kan I rydde det sidste op, så jeg går lige en runde. Det kan vi godt. Farvel. Hej. Hej. Har du stoppet? Hej. Men du har ikke... Har du det? Ja. Nå, du har ikke...